hvis man har et normalt billede til, hvad sex er, så synes jeg, pornografi det er op til hvert menneske. Og jeg synes bare ikke, at man skal være for ung til at se det. Jeg synes om porno, det er lidt overvurderet, men det er fint, hvis man altså bare gør, hvad man har lyst til. Ja. Det er så fint nok. Det er lidt overvurderet. Okay. Det kender jeg ikke noget til, fordi jeg ser det ikke, og jeg kender ikke nogen, der ser det. Så har de ikke fortalt mig det, så ved jeg ikke noget om. Okay. Den er svært. Der er mange ting at tage betragtning, synes jeg. Fordi det kan jo porno. Ja, i og for sig synes jeg, det er fint nok. Men jeg tænker også, at det kan godt have lidt forskruet indvirkning på individet, ikke? Hvis man sidder som en pige eller mand og tror, man skal præstere det som alt det, de kan i pornografi. Ja. Og det er det, der måske godt kan være lidt angstprovokerende, hvis man skal ud og have sex første gang og tror, man skal kunne alt det, de kan på filmen, ikke? Jo. Men samtidig så kan det jo også være en måde, man kan få nogle lyster styret på og sådan noget, ikke? Så ja. Jeg ved ikke, skal jeg mere? Synes du, det er et problem, at børn helt ned til 9-årsalderen støder på porno på internettet? Og kan forældrene forhindre det? Jeg ved ikke, hvis man kan forhindre det, fordi jeg ved ikke sådan lige, hvordan det der virker, når man er i den alder med computer og sådan noget. Men jeg synes, det er et problem, fordi når man er 9 år gammel, så er man slet ikke klar til noget med sex og sådan noget. Så ja, det synes jeg. Ja, nu er mine børn. Så er det mine børnebørn. Jeg har lige været på Glyptoteket her i vinterferien, og de kunne ikke lide, de er 10 år, det er 2 piger, de kunne ikke lide at se de nøgne mennesker, der var derinde. Nej. Så det er ikke dem, der søger det, og når de er ældre, så har jeg ingen erfaring i det, det ved jeg ikke, hvordan det er, men jeg har bare hørt, det kan være noget værre noget, men jeg kender ikke noget til det. Så. Den er svær. Ligegyldigt hvad, så synes jeg, ja, det er et problem. Men der er jo altså aldersgrænser alle mulige andre steder, eller på alle steder er der 18 år, man kan se pornografi, men selvfølgelig er der noget, som der gør, at der er nogen, der finder frem til det alligevel, og det er jo selvfølgelig et problem. Som forældre tror jeg, man skulle tage en snak med sit barn om, at det ikke er lige, hvis man finder ud af, at de gør det. Det er ikke lige det, man skal gøre, når man er 9 år gammel. Ja. Det er lidt ekstremt. Ja, og bare holde styr på, hvad de laver på internettet. Synes du, det skader folk sådan, hvis de ser for meget af det? Og sådan? Jeg synes godt, at det kan give nogle forkerte billeder af, hvad sex er i virkeligheden, når man er meget ung. Synes du, der skal være nogle sådan, begrænsninger på, hvor meget man kan, altså sådan, hvem der må se det og sådan noget? Altså hvem der må se det, og hvor meget, eller hvad tænker på? Nej, det ved jeg ikke. Det synes jeg selv, folk må styre. Okay. Hvilken virkning tror du, at det har på unge, at medierne er blevet så pornoficeret igennem tiden? Med musikvideoer, reklamer og så videre. Det har en meget negativ indvirkning, tror jeg. Fordi man får nogle helt forskruede idealer om, hvad man skal kunne, og hvad man skal se ud, og hvordan man skal opføre sig. Det tror jeg sådan set, det altid har været på en eller anden måde. Men jeg tror heller ikke, det er godt, at man skal være alt for sexet, når man er 10-11 år. Altså det skal lige være, der skal være en grænse. Okay. Jeg er slet ikke med på det, så jeg... Altså, man søger det vel, hvis man har brug for det, og ja, så må man jo stoppe, hvis ikke man bryder sig om. Og så til sidst spørgsmål, det er sådan, ser du selv porno? Det gør jeg. Det gør du. Og ser du selv porno? Det hænder en gang imellem, det gør det, ja. Tak for at være ærlig. Det var så lidt. Jeg er for gammel. Okay. Men jeg går til svømning, så jeg ser masser af bare mennesker, ikke? Men det er jo ikke porno. Nej. Så ser vi ansigter, vi ser simpelthen ikke, hvordan vi ser ud, vel? Så, nej, det så er det er ikke porno. Der gælder, ikke? Ja. Det er det, ikke? Ja, det er måden, man gør det på. Nej. Okay. Mange tak. Men man må godt, hvis man har lyst til det. Jeg dømmer ikke nogen. Mange tak.